Hej derude, og velkommen til. Et eller andet sted, så er jeg måske lidt ked af, at man kan sige, at jeg skal lave den her video, eller komme med det her opråb til dig derude, som sidder og fisker. Men jeg føler også, det er nødvendigt, fordi at jeg får rigtig mange henvendelser fra folk, som siger, kan du ikke hjælpe mig lige med det her emne? Fordi nu har jeg spurgt på diverse Facebook-grupper og andre steder, og folk bliver mega sure over, at jeg spørger om sådan et emne her, og siger, at det må du stille i en anden gruppe, hvor folk ikke er lige så hardcore en kanadisk fisker, eller det der måde, du gør det på, det kan man slet ikke, og det her, det er den eneste rigtige måde at gøre det på. Og det synes jeg, det er lidt ærgerligt, fordi vi har alle sammen ansvaret ud for at lære den her fantastiske hobby, som vi nu har, og lære den fra os. Det er vigtigt, at vi kan få andre til at synes om det her fiskeri, som altså, få den glæde, som vi selv har fundet ved at skulle fiske. Og så synes jeg, det er super ærgerligt, at nogle af dem, som gerne vil i gang, de bare får jamen, jeg ved, at nogle af dem, som fisker rigtig meget og rigtig hardcore til det, men det der, sådan der, kan du slet ikke gøre det, fordi den eneste rigtige måde at gøre tingene på, det er sådan, som jeg gør det. Tag nu at være lidt open-minded omkring det, og det er det, der er hele min mission omkring alt min YouTube-kanal og Facebook-sider, alt hvad jeg laver om fiskeri, det er jo keep it simple, gør det nu nemt, og lær nu det videre til andre. Det kan godt være, at du har en holdning til, sådan skal vi gøre tingene på, men så sørg for at vedkommende lære det. Sige, prøv at den her måde har jeg rigtig god erfaring med at gøre det på. Men der findes sikkert også andre måder at lige binde en flue på, eller binde en blink på, eller fisk med fluestang, eller hvilken line skal du vælge. Alt muligt. Så tag nu og hjælp hinanden med det her fiskeri. Jeg vil hjertens gerne hjælpe folk, og sidder du og har et spørgsmål omkring fiskeri, så endelig så skriv til mig. Men jeg synes, vi skal prøve at være bedre til at hjælpe hinanden derude, sådan så vi har endnu flere folk, der kan komme til at synes om den her fantastiske hobby, som fiskeri jo er. Og det behøver altså ikke altid at skal gøres til det store og det vilde og alt muligt. Husk nu, prøv nu at keep it simple, altså gør tingene nemme. Gør det så simpelt, sådan så at folk, der er nybegyndere, kan komme i gang med det. Jeg ved godt, der er ting, man siger, der fanger du flere fisk, hvis du gør det på den her måde. Og det er fint forklarende, men så sørg for at hjælpe dem nu godt på vej, sådan så vi kan komme videre med alt det fiskeri, så vi kan fange nogle super flotte fisk, som man kan fange ude på den Texø, eller hvad det nu er for noget, de gerne vil fiske. Spørg folk om råd, så er det nok, fordi de har behov for et råd, og så behøver de ikke at få en nederen kommentar, at det kan du selv finde ud af, eller det gider vi ikke hjælpe dig med. Det er simpelthen forholdsvært spørgsmål. Tag nu hjælp folk, og hjælp dem i gang med det, sådan så at vi kan få endnu flere, der holder det her fiskeri. Ja. Det synes jeg, at jeg lige vil sige til dig. Jeg synes, det er et lille opråb til os alle sammen. Vi har alle sammen ansvar, os der fisker, og lader det videre til den næste generation, eller også til de ældre, som går i gang med fiskeriet. Uanset hvad, kommer folk og spørger om hjælp, jamen så hjælp dem endelig gerne med din måde at gøre det på. Så sig, jamen det er ikke sikkert, at det er den eneste rigtige måde, men det er sådan, jeg gør det på, og det synes jeg er det, der virker for mig, og den måde, der er nemt. Så husk det nu, man kan sige pay it forward. Gør det nu. Hjælp nu den næste derude, som kommer og spørger dig lige omkring noget fiskeri. Og husk nu, fiskeriet, det behøver altså ikke at gøres til en videnskab, så husk nu, keep it simple.